Hej Sim. I dag vil jeg godt vise, hvordan man steger en hakkebøf. En hakkebøf er ikke bare hakkebøf. Det vil det altid komme an på, som jeg altid anbefaler, at I skal vide, hvilken stykke det er siddet på. Hvilken udskæring, hvilken dyr. I det her tilfælde, det vi får lavet hos kødbilen, det er kun borg og tykkam, og det er kun for dansk fritgående kødkvæg. Det vil sige, at der er ikke noget afpus og ikke noget seneværk og ting og sager. Her har du kun det reelle kød for reelle dejlige muskler. Med en fedtprocent, den hedder 8-14, og det er, hvad jeg selv vil mene, der skal være for at have en rigtig, rigtig god hakkebøf. Både som til pandesteg, grill, i burger derudad, det er suverænt. Vi putter ikke peber på, vi putter kun salt. Og det gør vi, fordi peber brænder. De her, de er 13-24 måneder, og det er dansk fritgående kødkvæg, Angus, Herford, limousinkvæg. Toppen af poppen, det er plukket efter race, alder, farve, fedme, vægt. Det er top øverste hylde, vi plukker fra der, og de reelle rene muskler. Det vil man også se her. Det er simpelthen det er helt fast i det, hvor det normalt kan godt ligge tråde og ting. Så det her, det er virkelig lækkert. Men lad os gå over og grille det. Og hemmeligheden er, at vi steger hårdt af. Par minutter på den ene side, par minutter på den anden side. Så drejer vi, så vi får sådan en flotte tern. Par minutter på den ene side, par minutter på den anden side. Og så hviletid, så er det færdigt. Det er simpelthen hemmeligheden. Vi glemmer alt for meget hviletid efter det. Det jeg gør nu, det er, at den stadig er rå indeni. På den her grill, der har jeg lige sådan en øverrest, og i siden herover der har jeg ikke nogen kul. Så det jeg gør, det er, at jeg lige lægger den herop. Og det er der, jeg simpelthen har lige givet den lidt trækketid. Skal vi speede det lidt op, så lukker vi låget. Det er en smagssag, man kan prøve sig frem. Så er vi klar med hakkebøffen her. Så har den fået lidt hviletid. Lidt med varme, lidt lunken varme, hvis man kan sige det, så lige for samlet og fordelt. Så nu er vi spændt på at se her. Lige, som det skal være. Husk, det her kød, det er altid lidt mere lyst. Grundet af dens unge alder. Det her, det er en saftig, lækker hakkebøf. Virkelig god.